hvad hun har held for mig lige der med fucking QE. Ej, så fucking brand, mand. Piss my ear, mand. Står 3-3, Claus. Det er ikke så slemt. Nice. Er det tid til at skrue midt def over bag dig? Oh, shit. Ignite abuser, man. Ej, you leveled up! Jesus. Nice. What? But I must act, or the others will not be as lucky. Fuck, det var dårligt. Jeg blev bøllet banket herude. Hvor er I henne, dreng? Døde du? Nej, du recorder måske bare. Jeg havde ikke noget mana. Åh, mand. Fuck, hun er sådan en KGM. God, så bliver ramt af alt. Hvorfor brugte han heal der? Jesus. Nej, velkommen til din lille inter. Jesus. Aurora, er der også noget? Jesus. Der var en Now let me die slowly. He knows. Deep down, he knows. The suit hunts in the manner I choose. An enemy has been slain. Add a CDF. Er det ind, der fucking ulte de her drenge her? Tænk nok, hvad der vil ske. Wrath champ. Jungle support the future.
Du, den der mælk har så ikke lavet noget, du. Nej. Nej, nej, jeg kunne godt have dræbt den. Der er en her. Jesus. Jeg fucking sejler, dude! Åh, hvordan kan de se mig? Hun er alt for god inden der. Ej, altså, jeg synes det er illegal, at fucking Warwick, han kan finde en, hvor end man står henne. Altså, de behøver ikke engang wards. Jesus fuck. Jeg prøvede virkelig at redde ham der. Fuck. Dammit. Jeg tror sgu vi taber igen, eller bliver ace igen med madfejl der ikke endnu. Han lavede til igen godt hul der, ham mordedreng. Madfejl er på vej, madfejl er på vej. Holder på sit ult. Hvorfor ulter han ikke der i stedet for flash? What? What? Er vi enige? Han har stadig ult, men det kan han ikke bruge til noget sådan. Ja, det er jo ikke sjovt at ulte sådan en shield. Jesus, din kodrappe. Nej, jeg fik det. Nej. Okay, man. Why not? Fuck, vi dårlige, man. Okay, vi fortjener ikke at vinde der, faktisk. Ja. Huge fight. Jeg har aldrig oplevet boysen assemble så hurtigt, når jeg blev cut. What? I spawnede bare på mig allesammen. Gal ud, mand. Ja, vi kunne egentlig ende nu, føler jeg. De har kun én mand tilbage. Hvorfor ændrer vi ikke? Ja, okay. Han kunne godt lide at tippe på en. Jeg har ikke... Okay, nice. Velkos, han har aim. Aimbot. Åh, Morgan. Hvad? Jeg har været død så mange gange i dag, game. Jeg tror, kan de end? Nej, jeg skulle have været der! Ej, jeg blev bange, Klaus! Nej! Okay. Jeg blev bange. Jesus. Fuck, det var slemt de sidste 10 minutter. Fuck, hvor vi sejlede. Vi havde det største lead nogensinde. Okay. De var ikke engang gode, da vi spillede.